Velkommen til Martins kanal. I dag så skal vi lave 100 subs special. Så er det 109 subs. Vi skal lave 100 subs special, det er en 2. Og det går ud på, at Michael han er bag. Han har nogle spørgsmål, og så skal vi... vi har 2 bamser her. Og Simon, han er Angry Bird. Og jeg er Pikachu. Og Simon, og jeg, altså, det er mig. Og det her, det er Daniel. Og hvis jeg trækker Simon, og jeg trækker Daniel, så skal det være Ben. Og hvis vi trækker den samme, så skal det ikke være Ben. Ja, hvis jeg trækker mig selv, og det gør Daniel også. Hvis jeg trækker mig selv, og den trækker Simon, så skal vi ikke have Ben. Ja, find ud af hende. Og Michael, han har nogle spørgsmål klar. Ja. Okay, første spørgsmål. Hvem er dårligst på YouTube? Det går ikke så godt. Jeg er ikke dårligst. Du er dårligst. Nej. Michael, du må gerne spørge mere. Ja, det gør jeg næste. Det er mange spørgsmål nu. Hvem er mest til bøjelig til at blive... Bøjle til at blive homo. Hvorfor har du skrevet den? Det ved jeg ikke. Tjek. Det var rigtigt. Jeg har Simon. Nej, jeg vil ikke. Næste spørgsmål. Hvem er sødest? Ah, hvor er I bare for meget. Det er mig, der er sødest. Stærkest. Hvem er dummest? Det var jeg også en, jo. Hvem er flabest? Hvem er mest flabet? Det er det, der står. Hvem råber mest? Ja, det er korrekt. Jeg er enig. Jeg er helt enig. Hvem er kedeligst? Det var sørme også en i år. Hvem er mest barnlig, er Daniel eller Simon? Hvor mange spørgsmål er tilbage? Jeg tror, der er 3 spørgsmål tilbage. Så vi kan finde det her. Spændende, spændende, spændende. Hvem er klammest? Det er præcis det, jeg siger på. Jeg behøver ikke at spørge om, hvorfor, ved. Nej, okay. Hvem er højst? Ja, Simon. Ja. Så begynder det lige en sidste spørgsmål. Må jeg komme med et bonusspørgsmål? Ja, det er sidst. Hvem er grimmest? Nej! Det er ikke dig, det er mig. Det var det. Så er der tid til et bonusspørgsmål. Hvem har den sødeste mor? Et halvt minut! 100 gold! 100 gold! 100 gold!
lugte godt. Ja, ja, mit tørre bæfter. Tak, fordi I gør så med på den her video. Tusind! Tak for 100 kroner. I skal glæde til nummer 3. Den sidste sub special, vi laver. Ja. 100 subs. Tusind tak for 109 subs. Og tak, fordi I gør så med. Husk at like, subscribe.